God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere Le Tour de France 2014 edition. vi skal køre Le Tour Kiet, jeg ved ikke, Paris, eller et eller andet, jeg ved ikke. Profilen siger, den er flad, men der er et par bakker der, eller bjerge, det ved jeg ikke, hvad det er, der står. En etape, som bør passe til sprinterne, der vil være overraskende ikke at se en afsluttende massespurt. Det kunne måske være, måske skal man overveje, måske Cancellara, han virker rigtig stærk, og han er kun 4 sekunder efter førertrøjen. Jeg kan ikke lige huske, Chavanel tror jeg det var, eller sådan noget. Jeg ved godt, han er egnet til engelsk start, men jeg tror, han kan godt måske komme med i et udbrud eller noget andet. Han virker rigtig stærk, eller måske køre noget før eller noget andet. Så jeg tror, vi prøver at tage ham. Det kunne være griner nok at komme i gult. Lad os se, hvad vi skal angreb. Ja, den skal vi have. Så skal vi have noget... Den der. Startløbet. Det ville være sygt nok, hvis vi lige kunne få måske... Ja, den gule trøje. Det er kun 4 sekunder ned til... fra føretrøjen. Det kunne være sygt, hvis vi kunne få den, men det har ikke gået så godt her de sidste par dage. Jeg har sagt for mange ting, og så er der slet ikke sket en skid af det, men jeg skal også lige i gang sådan rigtigt, og jeg skal lige lære rytterne at kende ordentligt og sådan noget. Og solen den skinner eddermame med meget udenfor nu. Men lad os se, hvad vi kan gøre her. Jeg ved ikke, om vi skal tage med udbrud. Jeg ved ikke, hvor stærk han er i et udbrud, eller om vi skal... Vinden er stærk, siger jeg. Jeg ved ikke, fordi han er rigtig stærk til at trække, og han kan bare træde så mange watt, fordi han er god enkelt startrytter. Så han gider med at træde noget. Så jeg ved ikke, om vi skal komme med et udbrud. Eller om vi bare skal vente til... til det sidste af løbet. Tror vi venter. Ej, vi prøver at skukke med. Ej, de kommer ikke væk, dem der. Escapris. Things are livening up at the head of the peloton. Oh, det ser godt ud det der. Der er også en af vores med der. We can expect an early breakaway that will then be mastered by. Åh, han kan altså køre stærkt, han kan. The three hills across too far from the finish for there to be any chance of upsetting the peloton. Det er Jens Vogt. Okay. The break still isn't done. They're stepping on the pedal at the front of the peloton. Han vi prøvede sidste gang med ham, men det ser godt ud det der. Skal lige lidt med her. Det er også fordi vi er på den lave klinge. Ej, Jeg tror, at vi holder vand. Hov, det var forkert. Sådan der. Fugt. Tempo. It is not always a good idea to be too many in a breakaway. As the others will not necessarily want to cooperate with us. Desværre, det ser ikke ud som om vi kan komme væk. Jeg gider ikke at bruge flere kræfter på det. Så jeg tror vi simulerer lidt her. Og så lad os se om der kommer nogen afsted. Det ser ikke sådan ud. Det er virkelig ret stærkt feltet og kørt stærkt. Så vi kan sgu ikke lige sådan komme afsted. Så derfor gider jeg ikke at bruge alle mine kræfter på det. Jeg skal lade musik der. Det er sgu meget griner end du. Jeg simulerer her lige hen før sprinterpointene. Jeg synes om der kommer et udbrud afsted der. Jeg vil gerne have været med i det. Det ville være godt at måske have 2 mand med. Det ville se rigtig stærkt ud, for så kan de ligge og trække for hinanden i gruppen der.
Men sådan sker det ikke. Det bliver måske nok hentet lige før sprinterpointene. Det kan jeg ikke lige se. Det ser ikke sådan ud. Men det kommer sikkert. Jeg håber sgu I nyder det, og hvis I gør, så må I blive super taknemmelig for et like eller sådan noget. Eller måske, ja, subscribe, hvis I har lyst til at se mere af det her. Eller man kan gerne skrive, hvis I vil se mere. Her 17 km før spurten. Det ser ikke ud, som om vi bliver hentet. De bliver nok hentet gruppen her. Ja, de sidste måske 20 km bliver der nok øget farten meget. Eller de sidste 30, jeg ved det ikke. Men de bliver nok hentet inden spurten. Og så prøver jeg at køre væk inden der. For det ville være sygt, hvis vi kunne komme op og få førertrøjen. Det kunne være grineren her i starten, fordi der sker ikke så meget for Frank, som jeg vil køre for. Det sker der ikke, fordi det ikke er så... Jeg tror først, vi er omkring 10. etape eller sådan noget, så vil jeg begynde at bruge ham. Men før det, der er det sgu ikke så vigtigt. Der skal han bare komme ind og ikke miste tid. Han har lige nu 30 sekunder ned til førertrøjen. Det er ikke så meget, men... Ja, det er faktisk pænt meget, men det bliver nok hentet. If you want to take points for the polka dot jersey, he must break away. Hey there, sexy lady. Jeg tror, jeg lægger mig lidt længere ned her for at spare lidt mere kraft. Jeg ved ikke, om man sparer kraft ved at lægge sig en gruppe. Det gør man jo normalt. Læg herinde i midten for at forlæge. 12 km til sprinten. Jeg ved ikke om... Skal vi se, hvor mange der er i udbrud her? Det var spurt. Der. Okay, det er kun 3. Det er Gato. Libore. Og så en god ulvent. En god ulvent. Jeg ved ikke, hvordan fanden det skal udtales. Også fuldstændig ligegyldigt. De er 5-21. Det må han selv styre. Nu bliver der altså kørt stærkt, der gør. Og jeg prøver at spare så mange kræfter som overhovedet muligt. You must constantly try to shelter from the wind, so as not to consume energy. This is what allows a rider to edge clear at the end of the race. Ja, han siger, at vi skal ikke lægge os i vinden, så vi bruger for mange kræfter. Det vil sige, at vi skal ind og lægge i læg af andre ryttere. Jeg ved ikke, om man kan mærke det i spillet. Det ved jeg sgu ikke. Hvis de siger, så burde man jo kunne. Nu bliver der kørt stærkt, så bliver vi lige nødt til at køre op i den høje klinge, højre klinge. Bliver der edder med at køre stærkt nu. Vi går ikke efter pointene, fordi det kan betale sig. Han er ikke en sprinter. Cancellara dog kan eddermame køre stærkt. Fik 20 point simpelthen. Kører ned bare for lige at slappe af her. Ej, nu skal vi ikke ryge væk. Jeg ved, at man kører stærkt. Hey there, sexy lady. I want you to do little bit toxicated. Så kan vi slappe af. Og det bliver godt, hva'?
Der er tæt på 80 km til målet. Det er jo ikke en skid, så... jeg tænker, vi simulerer lidt mere her. Fordi jeg vil simpelthen optage på omkring 20 minutter per etape. Det synes jeg er tilpassende. Jeg skulle ikke have, at jeg simulerer det hele, så vil det komme måske et afsnit til at være 40 minutter eller sådan noget, og det gider jeg sgu ikke. Det er lige meget med den stigning der, det er kun 2 eller 3 point. Ikke engang 1 eller 2. Jeg tror, det er 2 og 1 point, de kæmper om. Til prikket bjergetrøje. Sådan, godt jeg kan tale. Det er simpelthen ud som om, det bliver stille og roligt hentet, udbruddet. Lad os bare køre lidt mere her. Fordi jeg simpelthen er så god til det. Ej, jeg har ikke været så god her, men jeg skal også lige i gang og lige lære rytterne sådan 100% at kende. Only Timor! Faktisk lige, jeg skal den her lidt tættere på, sådan der. Ja, okay, det var kun 1 point. Så går det altså lidt op endnu. Det går ondt i stængerne. Men Cancellara, han er fandme stærk. Han har haft i faktisk et par dage faktisk den gule førertrøje i turen. Måske i hvert fald, jeg tror, det var 3, 4, 5, 6 etaper. Han havde den. Jeg kan ikke lige huske, hvad år det var. Jeg tror, det var 2009-10. Han plejer at vinde den til enkeltstarten. Og så, ja, så holder han den i et par dage, indtil, ja, indtil han ikke kan mere. Så kører de altså bare... Nu går det altså nedad. Nu skal vi køre stærkt. Wow, ej! Pas du på, mand. Fuck, det er så pænt svært at styre. Så ja, så kører vi sgu ned nu. Det var ikke en særlig lang nedkørsel. Lad os simulere lidt med her, fordi der sker sgu ikke så meget. Det er kun lige til sidst. Jeg tror, jeg vil tage de sidste 25 km. For lige at finde ud af, hvordan det hele står til, og jeg skal finde ud af, jeg skal nemlig attacke, det er nemlig rigtigt tidspunkt, for jeg ved ikke, hvor meget han kan holde til, det er nemlig det, og jeg ved ikke, om, altså, jeg tror omkring 5-6 km før mål, eller det er sådan lidt, fordi jeg ved heller ikke, hvor hurtigt feltet de kører. Ja, tag det sidste 20, og så prøver jeg måske ved en 6-7 km tilbage. Der prøver jeg at stikke af, og så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Måske skal jeg tage en med mig, eller sådan noget. Vi skal lige se, her. Hvem har de bedste ben lige nu? Det ser ud som om, det er ham der. Måske skal jeg tage ham med, så han kan køre for mig. Det tror jeg prøver. Så kan jeg bede ham om at attacke, og så kører jeg med ham. Og så må jeg se, hvor stærk han er, hvis det ikke går galt, så må jeg bare prøve selv. Jeg må blive nødt til at satse. Jeg tror bare, jeg skal lidt fremad. Kører lige lidt fremad her. Skal vi fandme det? Fedt med en sejr, det kunne det sgu. Men det er ret svært at få sådan en sejr her. Man skal ud med at tegne den rigtigt. Før det går godt. Men Cancellara er stærk. Han kan æde mig med træet. Han er jo et lokomotiv, som mange siger. Der er 14 km, 14,5. 13,5. Jeg tror faktisk, vi tager lidt længere frem her. Så kan vi sidde og slappe af heroppe, så ligger vi nemlig godt. Så vi ikke ligger alt for langt tilbage. Det går ikke.
riders up front still have something left. They're upping the pace to try to hold out till the end. 30 seconds lead for the head of the race. Så er der 10 km tilbage af målet her. Ja, det tror jeg også. Det kommer til at blive svært at stikke af. Fordi de kører stærkt, det gør de. De kører fandme stærkt, det gør de. Jeg ved ikke, om man skal prøve at køre selv. Vi venter lige 2 sekunder. Ej, lad os bare sætte ham der til at køre nu. Angreb. Nu skal vi lige holde øje med, nu kommer han kørende. Kom nu, vi skal ud af. Nå, nu for helvede. Det ser ikke ud som om han kan køre. Lad os prøve selv her. Skal lige have sådan en lille ting her. Så stikker vi. Nu kører vi. Så kører han. Han kører nu. Fuldstændig sindssygt. Og vi har fået et hul. Det ser ikke ud som om han kan. Kom nu, det sidste. Ej, vi gjorde det for tidligt. Vi gjorde det for tidligt. Ej. Der kom de der, desværre. Jeg skulle have gjort det lidt... Jeg skulle have gjort det lidt senere. Det var sgu ærgerligt, det var det. Det beklager jeg sgu. Fuck, det var tæt på, mand. Martin Kidd vandt igen. Eller igen. Så han har vundet. Han har været vundet en fra hver. Han har også været for slået Cavendish. Og så skal vi lige have simuleret lidt her. Og 23. plads, det er sgu da udmærket. Men jeg tror, der er nogle af rytterne, der måske har mistet noget tid. Prøv at vandt lige skal se her. Nej, okay. Det er bare, hvornår man kom ind. Jeg tror bare, men vi har ikke mistet noget tid. Så lad os prøv at se her. Der er Chavanel. Og vi kun, du kan se, der er 4 sekunder efter. Og så har vi med Frank. Der har vi 31. Det er måske ikke så godt, men fuck det.